Hvad skaber det personlige salg? Hvad skaber succesen? Der er 2 helt klare forudsætninger. Det ene er energi, og det andet er gode evner. Det er klart, har man dårlige evner og høj energi, så har man et problem. Så skal man jo bindes. Tænk, hvad man kan lave ulykker på en dag. Men I har jo alle sammen gode evner, og det, der giver forskellen, er, at I også har en høj energiniveau. Og jeg må sige, at alle de sælgere, jeg har kendt, og jeg kan også se på mine egne præstationer, de perioder, hvor det går godt, det er, fordi jeg ikke taler om det, det er, fordi jeg gør det. Just do it. Og jeg vil sige til jer, at der findes 3 typer sælgere. Der findes besøgsvenner. Det er nogen, der besøger nogle kunder, de kender. De besøger aldrig nye kunder, og de kommer og spørger, om kaffen er varm. Den tid er passé. Besøgsvenner har ingen fremtid. Så findes der farmere. De passer en kundekreds pænt og ordentligt, men skaber ikke mere værdi. Og så er der de rigtige, så er der jer, hunterne, der altid siger muligheder i enhver situation. Og det kan vi illustrere på denne her måde. Hvordan? Og så kan I jo selv se, hvor I ligger. Ja, jeg ved det godt. I ligger selvfølgelig og er stjernesælgere, men nu skal I se. Hvis det her har man 100% energi og begejstring. Hvis ikke man selv tror på det, er der ingen andre, der tror på det. Man kan godt være ansat nogle steder uden begejstring, men man kan ikke være sælger uden begejstring. Man skal tro på det, og man skal have energien. Herudaf, der har vi noget, vi kan kalde resultatorienteret og målrettet. Her spilder man ikke andre menneskers tid. Tænk, hvor mange sælgere, der taler karuselsnak. Dag, hvordan går det? Er der sket noget nyt? Nej, heller ikke hos os. Hvad siger du? Nej, det går dårligt. Og den type sælgere har ingen værdi overhovedet. Nu kan vi dele jer ind i 4 grupper. Og det er jo klart, alle kan jo se her, at man skal jo helst ligge heroppe og være stjernespiller her. 100% energi og begejstring, 100% målrettet og resultatorienteret. Men sådan er det desværre ikke. Der findes også nogen, der ligger her. Og som I kan se af denne illustration, så er de ikke engang 50% begejstrede, og de er ikke 50% energifyldte. De er der bare. Og dem vil jeg bruge et meget groft udtryk overfor. Det er ren kødaffald. Og det værste ved de her negative, de går rundt og holder hademøde og siger altid, hvordan synes du, det går? Jeg synes, det går dårligt. Ja, det gør det også hos mig. Og al den glæde, andre mennesker har, den får de suget ud af dem, aldeles med det samme. Tænk at være gift med sådan en. Tænk at stå op om morgenen og sige, nu skinner solen. Hvor længe tror du, det holder? Jamen, så er der jo ikke noget tilbage. Og jeg kan godt give jer det råd, hvis I er gift med sådan en, så kom ud af det nu. For hele livet bliver en lang sur værnepligt. De her, dem kan vi ikke redde. Der er kun én måde at gøre det. Ud! De skal ikke være i organisationen. De ødelægger alt den gode stemning, og de bruger nogle lønkroner. Og det bedste, man kan gøre, det er at sende dem over til konkurrenten. Der ødelægger de den indefra, og de andre lønner dem for det. Så det er faktisk ret genialt. Så har vi nogle her, de er ret positive. De er faktisk ret positive. Men de ved ikke rigtig, hvad de skal gøre. Så de har høj energiniveau, uden at skabe resultater. Og det skyldes ofte nogle gange, at de ikke er blevet sat ordentligt ind i tingene, eller de ikke har været på det rigtige kursus naturligvis. De farer bare rundt, ligesom en flue i en flaske. Masser af energi, de kommer ingen steder. Så er der nogen her, som har høj kompetence. Høj kompetence. Meget, meget dygtige. Og I ved jo, i enhver organisation, så er det sådan, at de stjernerne, der skaber resultater, har jo lang taletid. Og det er dem, der altid siger, når der er møde, hvis noget går galt, så siger de, I kunne bare spurgt mig. Altså, så havde vi jo ikke op det her problem. Det er altid dem, der, når nogen får ro, så siger de, ja, men jeg er jo bedre. Og de får lov at blive der, selvom de er negative, fordi de skaber altså resultater. Men de er meget, meget farlige. Så er der stjernespillere. I har både højt energiniveau, I er begejstret for deres job, I elsker jeres kunder, og I spilder ikke kundernes tid. I er målrettet og resultatorienteret. Det er de her, der skaber resultater. Jeg husker selv, fra jeg var helt ung sælger, når vi havde salgsmøde, så kom vi alle sammen op her. Dengang havde man jo sådan transparenter, så kom vi op her. Ikke efter navn, ikke efter distrikter, men alene efter dækningsbidrag. Og I kan godt forestille jer, at dem, der lå nede i bunden, de havde jo ikke nogen god dag. Og så sagde de altid, ja, men hvis bare vi havde et andet distrikt, eller bare vi havde nogle andre priser, så kunne vi også godt. Jeg havde en salgsdirektør, som jeg havde meget stor respekt for. Han sagde, at det er fint, så bytter vi rundt på distrikterne. Og ved I, hvad der skete? Det vanskelige område flyttede med. Resultater skabes op mellem ørerne, ligesom så meget andet. Og hvis ikke man har evnen til at ville det, har energien til at få det gjort, så glem det, søg ind i kommunen, der får I jeres løn hver måned,
og der kommer det her, opgaverne af sig selv. I skal kunne skabe jeres eget job. Alle de sælgere, jeg kender, som virkelig får resultater, der sådan ser jeg på dem, så har de forskellige uddannelser. Nogle har ingen uddannelse, nogle har høj uddannelse. Men det, der kendetegner supersælgeren, det er energien. Få det gjort. Dem hernede, de er måske dygtige og sådan noget, og har måske et godt distrikt, men er det ikke. Jeg vil godt sige, at de værste er dem her. Dem kan vi ikke redde. De er uden for terapeutisk rækkevidde. Kan vi gøre noget ved de andre? Ja, det kan vi faktisk godt. Nu er det her jo ikke noget lederkursus, men jeg vil blot lige sige, at de her, dem kan vi sagtens få ind i banen igen. De skal bare roses lidt. Og så skal de her vide, at lille Peter, der er heroppe, ved du hvad, han har brug for din ekspertise. Kan du ikke hjælpe ham? Så sker der faktisk det fantastiske. Han flytter derover, og de dernede flytter derop. Summen af jeres sælgers indsats er afgørende for, at din virksomhed får succes. Den laves ikke af en god strategi. Den laves ved, at man har nogle gode sælgere, der kommer ud til kunderne, som kunderne kan lide. Det skulle gerne være sådan, at de bliver glade, når de ser os, og ikke når vi går. Men begejstring er forudsætningen. Det er helt afgørende forudsætning. Og det skabes ved, at du er undrende, du er nysgerrig, du er parat til at forbedre dig, modsat hernede. Her er man negativ, ikke forandringsvillig. Jeg havde et eksempel her forleden dag, en på kursus sagde til mig, jamen jeg kender det jo selv, altså jeg prøvede en lørdag morgen at sætte mig på min kones stol til morgenkaffen. Så sagde hun, hvad laver du der? Hvad jeg laver her? Jeg drikker morgenkaffe. Ja, du sidder på min stol, det er jeg godt klar over. Jamen jeg har siddet der i 18 år. Ja, der har du. Jamen det er min stol. Ja. Men så sagde han, synes du ikke, det er min tur til at sidde her nu? Tænk, når to ægtefæller ikke engang kan skifte stol til morgenkaffen. Det er en lille forandring. Så forstår man godt, det er svært at lave forandringer. Vi bliver nødt til at have den energi, og den begejstring, og den tro på, at det kan lade sig gøre, for ellers får vi ikke kunderne til det. Så begejstring er et gammelt ord, og jeg vil give jer 3 bogstaver, som jeg lærte første gang. Det hedder PSI, og det står for positiv salg, /service indstilling. Har man ikke det, så skal man ikke være sælger.